Hvad så, velkommen tilbage til endnu en Food Champions Recap video. Og det er faktisk den første Food Champions Recap video i nu 2 uger, hvor jeg rent faktisk går fra en VL og har hygget mig, eller haft det godt med spillet igen normalt. Som nogen af jer ved, så siden patchen, den store patch, der kom med Step Wars videre, har det ikke været en super motivation for mig som sådan. Det ændrede på i den her VL, og det gjorde den simpelthen grund, at efter jeg spillede 4 kampe, så var jeg sådan, det har sgu ikke været sjovt. Det har stadig ikke været sjovt. Jeg blev nødt til at finde en løsning, og jeg gad ikke ændre for meget på holdet, fordi jeg vil stadig have nogen om med til hold. Vi er stadig i en god periode af FIFA, hvor det handler om at performe, så jeg vil heller ikke få alt for mange hyggespillere ind nu. Jeg synes, det er lidt for tidligt. Så jeg tænkte, vi ændrer sgu formation, og rigtig mange bruger 5-mands. Men jeg tænkte, det er ikke det, jeg søger. Det er sgu ikke det, jeg søger. Så jeg prøvede noget andet meta, og jeg spillede simpelthen 4-3-1-2 den her VL. Og vi kommer lidt længere hen i videoen hen til, og hvad det hedder, ser, hvordan jeg kommer til at klare det med den. Men det var 4-3-1-2. Det var noget pres på, det var, alle var fremme, og det var bare sindssygt fedt. Og jeg slog faktisk allerede, nu kan jeg afsløre, at jeg slog målrekord den her VL. Hvis jeg lige hurtigt kan gå ind og finde, hvad jeg scorede 129 mål den her VL. Og det jeg har slået, eller det største jeg har haft siden, eller inden det var 116, mener jeg. Så det var altså med godt og vel 13-14 mål, vi altså lige slog rekorden med der. Så det var super lækkert. Anyways, jeg har nogle spørgsmål fra jer, og jeg har dem faktisk inde for Instagram. Hvis I ikke følger mig, så følg mig ind på Instagram, der er linket i beskrivelsen. Ellers så hedder jeg Mathias_Emke, som nogle af jer nok allerede kender. Men gå ind og follow den. Jeg har faktisk begyndt at poste okay meget på dem. Eller jeg poster ikke som sådan billeder super meget. Det gad jeg godt at gøre noget oftere, men det kommer nok, når ESM-sæsonen går i gang. Men jeg poster mange My Stories, så følg med der. Og så kan det jo også være, at I kommer med i en recap video. Jeg har faktisk kigget lidt spørgsmål igennem, men jeg har ikke sådan direkte pointet nogen ud, som jeg plejer. Så vi scroller bare lidt igennem den, og så tager vi det egentlig bare lidt derfra. Så kan vi slutte af med videoen og snakke lidt om formationen og så videre, hvordan det gik. Så vi starter med Ricky Schmidt. Han spørger, hvad føler du er bedst for dig om 5 år? Stadig spille FIFA eller noget helt andet? Godt spørgsmål. Det kommer lidt an på, hvad der giver mening. Altså igen, 5 år, det er bare meget at sige om ens liv. Sådan helt ærligt. Hvis jeg kigger 1 år tilbage, 1,5 år tilbage, jeg var et helt andet sted, sådan psykisk og fysisk, altså jeg ved godt, det kan lyde fucked up, men jeg var bare et helt andet sted, også mindset-mæssigt. Så at sige 5 år, det er bare meget. Altså om 5 år, der er vi 2026, altså der skal vi til at i gang med det næste VM. Altså ikke det næste VM, der kommer her i 2022, det næste VM igen. Så det siger lidt en del om, hvor langt væk vi egentlig er. Jeg kan ikke rigtig svare på det lige nu, men det kræver selvfølgelig, at tingene giver mening, hvis jeg stadig skal spille professionel FIFA, eller stadig spille FIFA generelt, og lave content og alt det der. Det kræver selvfølgelig, at tingene går, som de skal. Men jeg håber jo, det går den vej, fordi det er det her, jeg nyder at lave, og hvis det er, at jeg stadig kan lave det om 5 år, jamen så må der være et eller andet, der er gået en rigtig vej i forhold til det. Frederik kan spørge, hvad dit mål er for FIFA 21 og 22, og FIFA 21 er det vel bare at få en god sæson i ESL, sæson 6, igen ligesom vi gjorde i sæson 5, og jamen så nogle 30-0 vil jeg også gerne ud efter, inden vi slutter af med FIFA 21. FIFA 22, det er noget lidt andet, ikke at jeg har sådan direkte forventninger, men jeg har store forventninger til mig selv selvfølgelig, sådan i forhold til at performe og udvikle sig, da det bliver mit første fuldtidsår igen. Som professionel FIFA-spiller, forhåbentlig til den tid. Der er jeg jo blevet student, kan man sige, så det glæder jeg mig selvfølgelig rigtig, rigtig meget til. Så var der faktisk et spørgsmål heroppe fra Asger. Han spørger, hvad det bedste budskab er. That's a deep question, you know. That's a very deep question, men vi kan godt tage det op der. Jeg tror, jeg har altid fået at vide fra min far, vær glad for hinanden, mens vi har hinanden. Og jeg føler, at det er sådan, det er et godt budskab i forhold til sådan, ja, generelt ens familie, men også bare, der var en, der spurgte på et tidspunkt, om jeg har tænkt over at stoppe på YouTube og kun være profilspiller. Det spørger Victor. Og jeg tænker, vi kunne tage den op lidt i sammenhæng med budskabet. Vær glad for den, mens jeg har en anden. Nu er det jo sådan, jeg går på gymnasiet, og jeg bliver student til sommer. Og lige meget hvad man siger, så kommer du ikke til at være i kontakt med alle de personer, du går på gym med efter sommerferien. Det gør du ikke. Efter studenttiden, det gør du ikke. Altså, det gjorde man heller ikke med folkeskole. Altså, med folkeskole, der kan jeg huske, at jeg tænkte, jeg skal nok holde kontakt med de fleste. Og jeg snakker med, hvad, 3-4 af dem eller sådan noget. Og det er sådan hver 3-4 måned, jeg lige gør det, hvis jeg endelig gør det. Og det er ikke, fordi jeg er noget imod dem. Og det er heller ikke, fordi jeg hader andre fra min folkeskole. Men alle tager bare forskellige veje, og man går bare forskellige steder.
Og derfor så tror jeg bare, det har været vigtigt for mig, fordi jeg nok set på min YouTube-kanal, at der ikke er blevet uploadet så meget. Det kræver bare meget, både skolen, professional FIFA og YouTube. Og det gør, at jeg ikke kan yde alle tingene sådan 100%, og så er jeg blevet nødt til at skrue lidt ned for videoerne på YouTube lige pt. Men det kommer op igen efter sommerferien, og jeg ved godt, der er lang tid til. Og der kommer måske også i den her periode, hvis jeg lige føler for det, eller har overskud til det. Men for mig er det bare vigtigt at sige, at jeg nyder min sidste tid med skolen. Og sådan kommer det også til at være til sommer. Der skal folk måske heller ikke regne med super mange videoer, fordi jeg ved, at jo længere tid jeg har lyst til at lave, eller jeg har YouTube så længe jeg vil have det, hvis man kan sige så. Men mit gymnasieliv, det har jeg ikke i 5 år mere, for eksempel. Men det kan jeg sagtens have med YouTube, for eksempel. Og derfor så er det bare vigtigt for mig at nyde den sidste tid her med de mennesker, man er omkring sig. Og der er selvfølgelig nogen, man stadig vil holde kontakt med. Men der er også nogen, man ikke kommer til at holde kontakt med. Jeg håber lidt, I forstår, hvad jeg mener med. Men det er netop mit budskab, det der med at være glad for dem, mens vi har hinanden. Og derfor så er det vigtigt for mig at nyde den her tid her. Og så kan jeg jo altid give den gas med YouTube bagefter. Men jeg giver den også gas med YouTube lige nu, bare ikke på lige så høj grad. Men det føler jeg er en vigtig ting. I skal nyde de ting, I laver, mens I kan. Og så, ja, sådan noget som mig for YouTube, det er noget, som jeg har lavet i hvad? Altså, jeg har lavet det i 9 år nu nærmest, tror jeg det er. 9 år, ja. Så det er jo ikke noget, der bare lige pludselig slipper væk fra mig. Men det gør gymnasiet jo, og det er derfor, man skal sgu nyde det. Det er det samme med jer, der går i folkeskole. Jeg ved godt, det er træls, og jeg ved godt, jeg er en af de mest skoletrætte mennesker, så det lyder også dumt at komme fra mig. Men nyd nu jeres folkeskoleliv, mens I kan, fordi at I kommer til at kigge tilbage på det og sige, those were the good old days. Der er igen en, der spørger, hvor jeg ser mig selv om 5 år, og jeg ved det virkelig ikke. Og så er der en, der spørger, Nora, hvordan går det med FIFA, og glæder til e-supplingen starter igen? Jeg glæder mig til e-supplingen starter igen, ja, det bliver spændende. Og hvordan det går med FIFA, jamen jeg har faktisk begyndt at prække rigtig meget her i den nyeste uge, fordi at det gik, som I kan se, vi fik i Elite 1, en udmærket weekend med 4-3-1-2, som sagt, vi slår også målakkord, så der er potentiale i formationen, det synes jeg. Har også fået, prækket godt med den og spillet godt med den, så jeg glæder mig egentlig til en ny VL igen, hvor jeg har lidt mere træning i den, men Elite 1, det tager vi da gerne i den nye formation. Så det går faktisk rigtig fint. Og så ved jeg ikke, hvordan er lyden i disse tider, spørger Andreas. Altså det var lidt ligesom alle andre, det er lidt tungt. Vi snakker om det lidt i sidste recap, og jeg så faktisk mange af jeres kommentarer, I var lidt enige med mig i, at skolen kan sgu godt være tung, når det er virtuel undervisning, og det, men det går som det skal. Og så er der en, der spørger, om der kommer en FM-serie. Det er faktisk en, jeg gerne lige vil slutte af med. Det er Matti, der spørger om det. GG Matti. Jeg bliver nødt til at sige det her, fordi at jeg får det også på stream ofte, og jeg elsker at lave FM-serier. Det er seriøst noget af det fedeste, men det kræver utrolig meget tid, og som sagt, det kræver, at jeg også skal uploade på min anden kanal. Og der er der jo heller ikke blevet uploadet, som jeg snakkede om førhen, at lige pt, der er mit YouTube-prioritetsniveau bare skruet en anelse ned, fordi at, jeg ved godt, vi er i coronatiden, men jeg prøver at ses dem, jeg nu kan ses med i disse tider, og nyde tiden med dem, og så, altså det er ikke fordi, jeg vil nedprioritere, YouTube er legit en af mine hovedpunkter i livet, og det er legit noget af det, jeg tænker allermest over, det er noget, jeg holder allermest af, men jeg ved også, at hvis jeg forstår mig ret, hvis der kom en fredag, nu tager vi lige corona til siden, altså ikke at det skal lige pt, fordi corona er der, men lad os sige, corona ikke var der. Hvis der kom en fredag, hvor jeg havde et valg mellem at lave en video, eller der var nogen, der spurgte, om jeg var til fest med dem, nogen fra mit gymnasie, så havde jeg pt valg at tage til den fest, fordi at jeg ved, at måske om et halvt år, der skal jeg ikke fest med dem, og måske om et halvt år, så snakker jeg ikke med dem igen. Men jeg ved, om et halvt år, der kan jeg sætte mig ned og lave en video, fordi det er der, jeg også har lyst til det, og det har jeg også nu. Men ja, det er lige for at sætte det sådan i perspektiv, sådan jeg prøver egentlig bare at nyde den sidste tid, og det er også derfor, FM, det kræver utrolig meget tid, og det kræver, meget dedikation, og det tror jeg desværre først, jeg kan finde mig frem til at kunne gøre, når jeg er blevet student, faktisk, for at være ærlig. Så det er lidt ked af at sige til dem, der elsker min FM-serie, og jeg elsker selv at lave det, men jeg glæder mig til den tid, og jeg håber selvfølgelig, at I kan vente. Men det kan godt være, at det starter før tid. Hvis jeg finder tid og overskud til det, så skal det selvfølgelig nok komme ud. Men jeg håber lidt, ikke at jeg har sat mit eget billede i dårligt perspektiv i den her recap video i forhold til de ting, jeg snakker om med skolen og YouTube. Som sagt, så prøver jeg bare at nyde det her sociale liv, jeg har. Fordi jeg ved, og det er ikke fordi, jeg er ved at fade ud af YouTube overhovedet. Det vil jeg også lige pointere, det er slet ikke det, og jeg ved godt,
Det er ikke fordi, I har super meget mere gameplay at se på. Men jeg er bare, altså det er ikke fordi, jeg er ved at fade ud af YouTube. Det er ikke fordi, mit sociale liv er ved at tage over, og jeg ikke sidder foran computer længere. Det er overhovedet ikke det. Det er bare mig, der prøver at, eller endelig er rigtig, rigtig glad for mit sociale liv. Og det er faktisk noget, jeg ikke har været i et godt stykke tid i en periode. Så nu, når jeg endelig har det, så vil jeg virkelig også gerne undre. Og det håber jeg, I kan forstå derude, og det har jeg set nogen af jer kan forstå, og det er jeg så taknemmelig for. Så tusind tak for det. Jeg håber stadig, I nyder mine streams. Håber stadig, I nyder mine videoer, der kommer. Og jeg prøver selvfølgelig stadig at lægge videoer til jer og streams ud til jer. Fordi det er det, jeg også brænder aller mest indenfor. Tak fordi I gad så meget. Det blev en lidt længere recap video. Måske en lidt længere forklaring til sidst. Jeg håber ikke, det er blevet for rodet. Og vi slutter 27.3. Godkendt VL. Og ja, husk at smide like, hvis du lige den her recap video. Subscribe, hvis du er ny. Kommenter noget, når nogle andre spørgsmål til næste recap. Og ja, så ses vi jo i næste video. Hej.